Hvad så YouTube? I dag spiller vi inde fra GGP, og der er kommet nyt map. Og vi er sammen de her to her. En mod og en hero. Yes. Kom, vi går godt. Og bare spawn. Ja. Har I købt pots? Ja. Okay, jeg køber de. Er du gables med? Ja, jeg har nogle. Skal vi bare jump? Ja, jeg har jumpet. Ja. Kan du team med ham der, du lige har slået? Ham der hedder Max Grande. Ja, det er simpelthen. Det er ikke helt. Fucking kiste, vi egentlig har ret høj. Hun ringer. Bare tag den væk, hvis du gør sådan noget der. Så jeg går lige op til spawn. Nej. Sådan bullshit. Fuck. Han er lækker. Ja, jeg fik 11 kills i træk der. Du må holde til jump med nogle gear guys. Okay, vi rammer 5 likes på den her video. Så vil der komme en ny game. Jeg kommer ned igen nu. Chris, jeg teamer ikke lige med nogen lige nu, af dem vi teamer med. Er det en deer-guy? Hvem er det her? Der er en deer-guy. Hvad hedder han? Han er lige foran. Skal vi flække ham? Okay, ja, vi flækker ham. Er han nede? Han dræbte mig ikke. Han gik bare hen til mig, og så er det. Han er stadig nede. Kom, vi flækker Hvad hedder han? Han er oppe med brønden. Jeg er efter ham. Det er også. Jeg cutter ham. Jeg tager den anden vej, fordi jeg har allerede skudt ham 4 gange, hvor han er rimelig lav, tror jeg. Min pot så løb på nu. Hvad så? En af vi var. Godt, Thomas. Flækker. Nej, det er snart død. Hvorfor dør han ikke? Nu kan du ud. Jeg får dig. Shit, pirate. Okay, jeg kommer også. Jeg teamtegner med ham. Bare teamtegner med ham. Det er sindssygt. Skal vi bare flække? Skal vi ikke bare flække ham? Når han kommer over til sport, så flækker vi ham. Flækker. Det var godt, at han kommer op. Han op? Ja. Jeg er ikke engang henne ved ham. Jeg skriver bare lige sådan der. Shit. Kan I se nogle deer-guys? Nej, det er bare en iron guys, jeg flækker lige nu. Vi skal lige have nogle ude på banen. Jeg er lige jumpet. Han er ikke nok gear på. Shit. Gå lige op, jeg skal lige bruge healskilt.
Ja, der er bare fyldt med angreb her. Der sker ikke så meget. Nej. Ja, det ved jeg. Jeg prøver lige at få Ikosa her. Hvad er du oppe på? 10 indtil videre kun. Jeg er nødt til Den at... ryger nok nu. Jeg kan høre nogle pot. Jeg kan høre nogle pot. Så. Jeg kan ikke høre det. Okay, jeg prøver lige op. Kan jeg heller ikke. Det var en der stik, tror jeg. Nej, han står lige der. Nu ryger Ikosa. Nej, det var det gjort den. Jeg køber lige pot. Der er dirker ned. Og han har været igen. Jeg køber lige pot. Jamen, han er gået op igen. Jeg lige vil bare købe nogle pots, synes jeg. Bare der er ikke. Han er ude i sit VIP-kit, ham der har noget op. Køber Hvor er lidt der mange henne nu? Hvor nok mange der vil kortere henne, synes jeg. Ja, nu begynder alle at komme her. Det er ham der, han er ude i sit VIP-kit, jeg flækker ham. Jeg fik ham. Jeg fik ham derude. Hvad har de godt gear? Hvem har med VIP? Har i sit VIP-kit. Nej, jeg tror det var det rigtige. Altså sådan en, der godt gear. Nej. Jeg tror, vi skal slutte den af ved... Jeg får 460 kg. Jeg blev jumpet! Det gjorde jeg også. Jeg dør nu. Ja. Jeg potter. Skynd dig på, skynd dig. Jeg er død. Jeg potter nu. Åh, shit, det er væk. Shit, jeg dør. Jeg er død. Det var bare lige hurtigt. Jeg dør også nu. Nej, jeg kommer op. Åh, jeg døde. Shit, jeg død også. Så lige... Og jeg potter lige for ingenting, men det er lige meget. Jeg tror bare, vi slutter den her. Ja. Tusind tak, hvis du med. Husk at smide like og subscribe, så ses vi. Hej hej.